en tilstedeværelse. Jeg er sikker på, at I vil komme til at elske Aliens øje. Hvem? Huset. Det er jo fantastisk at se, hvilket slot dette sted i virkeligheden er. Ja. Og hvem har ikke altid drømt om at bo på et slot? Har det nogensinde spøgt her? Nej, selvfølgelig ikke da. Børn og deres fantasi. Men det er som om huset kalder på os. Er det dem? Tænk alle de døde mennesker lige ude i baghaven. Der er noget nede i kælderen. Du lukker ikke op. De er her. Fakiren fra Bilbao. En gyserkomedie for hele familien efter Bjarne Reuters fantastiske fortælling med Sisse Babette Knudsen, Kom ind. Moritz Bleibtreu, Julie Sangenberg, Axel Leth, Peter Gansler og Ole Testrup. God aften, Tom. De er farlige, Tom, og de ved, hvor Kulun er. Verdens dyreste diamant. Og du tror, den ligger nede i kælderen? Blev du bange? Jeg blev ikke bange, jeg blev bare overrasket, og der er en meget stor forskel. Fakiren fra Bilbao. I biograferne til jul.